hvis det ikke var dig, hvem var det så? Så stikker sol. Jeg sagde til dig, du skulle holde dig væk fra det lort. Ja. Kan du ikke fortælle mig, hvordan du har det? Elmer. Lad tjekke den røv. Seriøst? Ja, men... Hvad sker der, mand? Hvad fanden har jeg lavet? Hvad er sket med Nikolaj? Jeg hader det her sted.